Spil dig nogle spørgsmål. Til hvad ting? Ja, hvad skete der i går? Hvad der skete i går? Ja. Hvad der skete i går? Ja. Der var en fest. Hej Thomas. Hej. Du stiller dig nogle spørgsmål. Hej. Hej Mi. Hej. Du stiller dig nogle spørgsmål. Om hvad? Hvad skete der i går? Hvad der skete i går? Der holdt vi julefrokost. Må vi godt spørge dig om nogle ting? Må jeg tage tøj på? Det må du gerne. Hvad er det fedeste øjeblik på aftenen? Det fedeste øjeblik? Ja. Det tror jeg, det var, da vi optrådte med dine sange. Det kunne jeg virkelig godt lide. Og åbenbart har visse personer haft sex. Hvad skete der i går? Vi har julefrokost. Ja. Og vi festede igennem. Og det var sjovt. Vi lavede en masse lege. Jeg tror alle sammen, vi ved, hvad der skete. Okay. Det var ikke rart. Ja. Som Louise sagde, jeg kyssede med Jaxe. Okay, vi havde en masse sjove lege, hvor at dig og mig, vi skulle stunde til tv. Det var en anderledes oplevelse at skulle stå og lægge stemmer til en pornofilm, jo. Da vi alle sammen så samlede ved bordet og hyggede, det synes jeg, det var det mest hyggelige på hele aftenen. Ja. Ja. Det er altid godt at drikke øl. Så fik jeg også vist min penis under et dynebetræk. Hvad skete der af sjove ting i går? Sådan i detaljer, eller hvad? Ja, det var For det kan jeg ikke huske. Vi sad over i sofaen derovre, sad og grillede med et tæppe på, og så velkomstdrik. Det var sådan en kæmpe gryde. Så havde jeg oven på Krille, og så fodrede jeg ham med den der sovseske med drikkelse. Hvad med den der episode i sofaen? Med lav og tæppet og en gryde? Nå ja, det var faktisk vildt hyggeligt. Jeg havde tæppet over mig, og så blev jeg bare fodret med ske og alkohol. Det var skønt. Det bedste, der skete for mig, det var nok, da der blev spillet musik. Og jeg spillede underbukser. Og jeg vidste, det var nok det bedste. Og du smed ikke underbukserne under musikken? Skete der i går, hvad skete der? Ja, vi er meget fuld. Og det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske så meget. Men Jonas og Nikolaj og Henriette smed mig i seng. Og så ved jeg ikke, Henriette tog mit tøj af. Og en eller anden mærkelig grund var jeg nøgen, da Henriette hun puttede mig i seng. Men jeg fik tøj på. Jeg ved det ikke. Hvornår endte den så for dig? Ja. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske noget fra, jeg brækkede mig. Hvad var det bedste tidspunkt for dig? Det er svært. Det var hele aftenen. Det var rigtig hyggeligt. Det var det. Nice.